Men i denne uge udkom bogen Forureningsøkologi og affald. Den kan du få her. Ja, jeg får den netop ind ad døren netop nu. Som blandt andet beskriver forureningen på Harboøre Tange nær den omstridte fabrik Cheminova. En af bogens hovedpersoner er den lokale fisker Åge Hansen. Under uret tog til Thyborøn, og her er Steen Bramsens musikalske rapport fra stedet. Og en af de ting, man kan trøste sig med i denne tid er, trods alt, selvom vandet er snavset, så kan man stadigvæk godt synge rent. Den stolte fisker græd i saltet tår, en gang han var ude med sit skiv. Han kunne ikke tro på det, han så. Der var fugle og fisk, som havde mistet sit liv. Han havde sejlet på Vesterhavets bølger, og derfor var han en sejrstædig mand. Men da han så, hvordan fabrikken svinede, startede han debatten, der satte sindene i brand. Nu er jeg fisker, og kun nu er en mangelfuld syvende skovlår, så jeg har jo ikke forstand af kemi og sådan noget, men jeg mener, jeg har forstand af fiskeri sådan, og natur. At alle ting, det opfører sig sådan, som det plejer at opføre sig. Og det er målet, så må hun jo slå alarm. Der begyndte lige så stille at ytre mig de forskellige steder. Men jeg var egentlig bare tigger ikke alle steder, hvor jeg kom, for de ville lidt forstå mig. Hvad med de kunne ikke forstå mig. Hvor skulle de være fra? Hvad med de andre fiskere? Jamen dem så jeg også til. Vi skal til at slå alarm her, for der er noget, der er galt. Men det kunne jo ikke nødt at begynde at kæmpe mod sådan en stor fabrik. Det nødt jo ingen verdens ting. Og det slog jeg jo ind med det tårs mig i flere år. Og jeg havde jo travlt med at tjene før til min familie, så... Men sådan en dag, jeg kom ned under i det her Sandø, lidt østen for Cheminova, og jeg fandt masser af døde fugle, og det så forfærdeligt ud af hele. Der besluttede man til, at nu skal der kæmpe, så man skal så stå i andet mand. Den gamle mand fik alle folk imod sig, og ind imellem følte han sig træt. Men selvom han kæmpede mod en stor fabrik, så følte han hver dag, at han til sidst fik sin ret. Jamen det har jeg jo aldrig selv været i tvivl om, at jeg fik ret. For jeg havde øjne og ører, og jeg havde sanser, der sagde, at det der, det er, som det skal være. Og det må andre folk da også kunne se, at det er, var ret. Selvfølgelig ville jeg da få ret en gang, men jeg havde jo forventet, at der var noget, at der kunne roes op. Så længe jeg var levende i hvert fald. Men så kan jeg til gengæld også sige, at nu er folk blevet roet op. Og det har jeg slet ikke forventet, at nu kan vi nu også indstille ord, at der skal gøres noget. Fordi det er simpelthen på tvung. De får heller aldrig ro, inden de får ånd i det, så er det. I mange år stod manden helt alene. Man sagde, at han altid gik for vidt. Men pludselig vendte stemningen imod ham, da det blev kendt, at tangen var fyldt op med skidt. Nu har de gjort det igen. Fyld dig med løgne, min ven. Vi satte bålet og fjernet til sidst, men vi ved, at tangen den er fyldt med gift. En masse ting skete ude ved det bålet. Man fjernede giften, så ingenting kunne ses. Men fiskeren vidste, at ingenting hjalp. Det skuespil blev opført for at stille folk tilfreds. Nu har de gjort det igen. Fyld dig med løgne, min ven.
den er fyldt med ild. Nu sidder fiskeren træt af mange slagsmål med fine folk, som aldrig førte træt. Men en ting lærte han i denne sag. Det er værd at gemme, når man kæmper for sin ret. Nu har de gjort det igen. Fyld dig med løgne, min ven. De sagde, at det brune var fjernet til sidst, men vi ved, at tangen den er fyldt med gift. Nu har de gjort det igen. Fyld dig med løgne, min ven. De sagde, at det brune var fjernet til sidst, men vi ved, at tangen den er